For 6. gang er der fransk forår i Præstø, og vi skruer tiden tilbage til de tidlige formiddagstimer, hvor byen gør sig klar til at tage imod en masse forventningsfulde gæster. Selv enderne er i feststemning. Som i de tidligere år er det Brune Jensen fra Sandved, som leverer de festlige franske toner til programmet. Jomfrustræde er nærmest omdannet til parkeringsplads til de mange vogne, som nærmest kan betegnes som et stort lager for de mange boder på torvet. Endnu er der lidt tid til åbning, men snart vil torvet blive omdannet til et sandt marked. I dette program vil vi i modsætning til de tidligere år være lidt mindre på markedspladsen, mens bymidten også fortjener opmærksomhed. Med lidt stemningsbilleder bliver der mulighed for at danne sig et lille indtryk af torvet, før det hele går løs. Til en festlig start på de 3 dage hører også garden. Det er prins Jørgens garde fra Vordingborg, som her er på vej op ad Grønnegade. Når man passerer boderne, så ser man af til lidt ekstra sjove påfund. Fra Grønnegade tager vi et smut omkring havnen, hvor der er sket ændringer på begge sider af vejen ved Sølyst. Før lå her et røgeri og fiskeforretning, men efter en stor ombygning, så er der kommet et spisested under navnet Siv & Co. På den modsatte side er der også sket forvandling. Vi overtog den faktisk 15. januar, og så har vi bygget om, og så åbnede vi igen den 1. april. Og vi har været stolte af det, kan man sige, og også vist det frem for alle de besøgende, der er kommet hernede, og alle de nye tiltag, vi har gjort hernede. Og vi har været glade. Folk har også været glade for det hernede, så vi har været godt tilfredse. Og det føler vi også, at kunderne har været. Hvad er forventningen til fransk forår? Jamen, vi forventer selvfølgelig, at der kommer en masse glade mennesker ned til havnen, og alle folk er glade, og ja, og der er masser af liv for en ting, jo. Og vi får solgt en masse is. Det er jo det, havnen gør, kan man sige, hernede i Præstø. Den tiltrækker rigtig mange mennesker hernede. Og der er rigtig meget liv hernede, og det er stort set alle dage på ugen, der har liv hernede, jo. Og ja, alle folk kommer hernede, jo, stort set, jo. Vand tiltrækker folk.
Fra havnen skal vi til bymidten, hvor pengeautomaten er startet på en travl dag, mens hyggen spreder sig i gaden. Der er også tid til at studere butikkernes tilbud. Efterhånden er der også kommet tradition for, at børn og unge fra H.C. Andersens verden ved Præstø kan ses rundt omkring i byen, iført festlige udklædninger. På Per Thys Torv er det lokale brandvæsen ankommet, og det er ikke alene for sjov. Vi prøver at gøre os lidt mere synlige her i bybilledet. Også fordi vi mangler deltidsbrandfolk i dagtimerne. Så er vi hernede for ligesom at forklare folk lidt om, hvad det handler om, og vi har fået lavet nogle flyers, vi deler ud. Så vi prøver at fange nogle af dem, der måske går, og der måske ikke lige tør at komme ud af busken. Hvad kunne man sådan sige, man skulle kunne for at være med? Jamen, for det første så skal du arbejde lokalt i byen og kunne køre i dagtimerne for dine arbejdsgiver, medmindre man selvfølgelig er selvstændig. Er der nogle forskellige kvalifikationer, man skal have? Nej, det er der faktisk ikke. Ganske almindelige mennesker kan blive brandmænd. Du får selvfølgelig en uddannelse hos Falck, inden du bliver sat ud i dine funktioner, men alle kan blive brandmænd. Vi laver et hurtigt spring til gården ved støberihallerne, hvor Awesomes bygger videre på historien. Og i den forbindelse går vi selvfølgelig med et nummer, der hedder Fire. Det kunne være anderledes. I'm driving in my car. Turn on the radio. I'm pulling it close. You just say no. You say you don't love me. Girl, you know you are lying. Close me. Fire. Fire. Late at night. I'm taking you home. I say I wanna stay. You say you wanna be alone. You say you don't love me. Get your heart on fire. Romeo and Juliet, Samson and Delilah. Baby, you can bet that the love tonight. You were so stiff, but you was there lying. Romeo and Juliet, Samson and Delilah. Baby, you can bet
words that På turen ned gennem gaden ses det tydeligt, at forberedelserne til dagens frokost er i fuld sving, og et fast indslag i fransk forår er lirekassemanden og hans kone. Når der er fransk forår i Præstø, så er det ikke kun de franske flag, som leder tankerne hen på Paris. Her er det indgangspartiet til støberihallerne, hvor kunsten blomstrer og bygningerne er på vej til en tid med helt nye muligheder. Tilbage i hovedgaden, som i modsætning til mange andre byers algade hedder Adelgade, så skal vi på besøg i endnu en baggård, her ved Sweet & Coffee, hvor der både er musik og grillpølser. Close watch on this heart of mine. I keep my eyes wide open all the time, and happiness sure prove that it's right. Because you're mine, I sure walk the line. Because you're mine, I walk the line. Yeah. Lige i øjeblikket. Der skal jeg lave de her koncerter, fordi jeg er blevet nomineret til Texas Country Music Award. Det er meget fint. Og jeg skal samle penge ind, så jeg kommer afsted. Men udover det, så har jeg et indsamlingsprojekt kørende for Hus Forbi. Giv avisælgeren måltid mad, og dem skal jeg også have skrevet nogle penge sammen til. Jeg skal spille 4 koncerter, og det er jo så alt sammen for at samle penge ind, så jeg kan komme til Texas og prøve at vise, hvad dansk countrymusik måske er. I virkeligheden er det en lidt pussy ting, fordi jeg er jo ikke full-blown countrymusiker. Tværtimod. Men jeg er blevet headhunted. Måske fordi jeg står som rang 1 på Reverb Nation, faktisk inden for country-genren. Så det er det, jeg gør herude. Musik, og nyder det franske forår, det danske forår med fransk præg i hvert fald. Her i Præstø, det er skønt. Wounded heart beating from the written worry, crying, tired to get sleepy. Please let me in. Please let me in. Is it too much to ask for? Is it too much to ask for? Is it too much to ask for? Tell me why.
tell me why. So wrong to think you see. Your mirror asked me to understand. I'm just a picture of your past memory. Please let me in. Oh, please let me in. Is it too much to ask for? Is it too much to ask for? Is it too much to ask for? Tell me why. Oh, tell me why. Tak skal I have. Eftermiddagen er ved at nå ud på de sidste timer, mens der stadig køres gæster rundt i byen. Også på torvet kan det ses, at dagen så småt nærmer sig sin slutning. For dem, som er til nostalgi, så er radiobilen et besøg værd, hvor der både er ældre radioer og gamle grammofonplader. Inden dette års franske forår i Præstø lukker og slukker for denne gang, får de sidste billeder lov til at tale for sig selv.